i dag skal lave morgenboller. Eller det vil sige, at vi skal faktisk lave dem, som man vil lave dem dagen før, at du skal lave morgenboller. Fordi det her, det er sådan en dejlig opskrift, for du faktisk ikke skal ikke ælde, du skal ikke gøre noget. Du skal vende dejen et par gange, men derudover skal du ikke gøre noget. Det eneste reelle sådan, redskab, du skal bruge, det er dem her, og sådan beholder. Jeg har valgt sådan en gennemsigtig en her, og så har jeg valgt en, hvor der er et låg på. Jeg synes altid, det er smart, når du skal frem og tilbage med det her, at du har noget med et låg på. Det gør, at dejen ikke sådan på samme måde tør ud i overfladen, og så er det nemt at komme til. Så du skal ikke til at trække noget, hvad hedder det, film hen over alt muligt. Valgsmøllen har lige lanceret den her surdej, som er en tørret surdej. Det er med til at give dig smag af surdej, og selve filet på brødet, altså det er faktisk, ja, det kræver både godt mel, men det kræver også, ja, du kan lave et surdejsbrød uden at, ja, for at være helt ærlig. Altså nu, jeg kan mærke, at jeg er sådan i en periode med bekendelser. Jeg kan simpelthen ikke holde liv i sådan en hvide surdej. Det går rigtig godt med min rugbrød surdej. Jeg kan ikke slå den ihjel. Til gengæld er det en helt anden sag med den hvide surdej, som jeg prøver at holde liv i. Og det, jeg tror, det er fordi, jeg ikke bager nok hvide brød. Så jeg bruger det her i stedet for. Jeg vil vise jer, hvordan man laver nogle nemme boller. Du kan reelt set også slå det her op til at bruge det til pizzadej eller sådan noget. Så skal du bare undlade at komme så mange kerner ind. Men en morgenbolle med nogle kerner. Og det er sådan lidt en mysli-bolle-agtig. Uden at det er sådan en grovbolle. Jeg kommer lidt tranebær i, fordi det smager godt. Vi bruger Manitoba-mel i dag. Og selve meltypen kommer fra Canada. Fra Manitoba-området, hvor de havde det her hvede, som havde ekstra højt proteinindhold. Og protein er ofte lige med gluten, fordi gluten er et protein. Så hvis der er højt protein, så kan du mange gange også sådan sjuste dig frem til, at der er meget gluten i. Det betyder, at det er ret godt at bage med. Det er ofte Manitoba også det, jeg vil bruge, hvis jeg skal lave for eksempel pizzaer. Så sådan en Manitoba klasse mel. Hvis du gerne vil have lidt fuldkorn i, så kan du købe sådan nogle hvedeklide her. Tilføj lige et par spiseskefulde af det, så får du sådan en meget mere fuldkornsagtig dej. Men der er vi ikke i dag. Jeg kan godt lide min bolle hvide. Men i hvert fald nu skal I se hvordan rigtig mange morgener foregår hjemme hos os, når vi skal have morgenmad. Jeg starter lige med det allerførste, jeg gør. Jeg tager 100 gram tranebær, 50 gram chiafrø. Næsten altid, når jeg bager, så kommer jeg chiafrø i, for det har sådan en eller anden, jeg kan ikke sige præcist, hvad det er, men det har sådan en effekt på dejen, der gør, at den virker sådan, ja, det er godt for bageevnen på en eller anden måde. Du må ikke forklare mig hvorfor. Det er sådan den der overtro, jeg har bildt mig selv ind. 50 gram græskar kerner. Og det er jo lige så meget for, at de får lidt bid. Og så har jeg en 5-korns blanding her. 100 gram af det. Sådan. Det vil sige, at jeg har 300 gram blandet kerner. Du kan også sagtens bare vælge at køre en af slagsene. Ah, ikke 300 gram af en ting, men du kan vælge at for eksempel kun at køre chiafrø i. Så skal du ikke have 300 gram i, men du kan også køre mindre i. Og til det, så har jeg noget kogende vand her. Der er 2 dl. Og det er det aller første, jeg gør. Så lader jeg bare det her stå. Sørg for at få fordelt dine chiafrø, for de begynder sådan at klistre en lille smule. Så sætter jeg den til side, fordi så udbløder du kernerne op. Hvis du kommer dine tørre kerner i, bare som de nu var, så vil du suge for meget af væsken, og så vil du få sådan lidt en hård bolle. Så giv dem lidt ekstra. Lad dem udbløde først, så er du klar. Og det allerførste, jeg gør, jeg tager 8,5 dl lunken vand. Det er sådan til den gode side af lunken. Den er ikke brændende varm, men det der er ved det. For eksempel, nu er det jo ret koldt i vores hus i øjeblikket. Du får den startet godt op. Om sommeren, hvis du har 35 grader udenfor, skal du ikke putte lunken vand i. Så tager du iskoldt vand, fordi den tid, det står, så finder du en god balance for, hvor du skal med det. Så tager jeg gær. Jeg tager det, der minder om cirka 10 gram. Og grunden til, at jeg tager, gær i, det er, at når du har det her tørrede surdejs, pulver. Ikke, der er ikke hæveevne i. Det vil sige, det er et supplement til dit gær, som giver surdejskvaliteter til det. Det der så godt er, du kan bruge den her dej. Og det er jo nok bedst, hvis du ikke har for mange kerner i. Men hvis du laver en helt normal dej, så vil jeg bare bruge den som surdej starter. Tag noget frem, og efter den er hævet, der er stået døgn ude, så tag måske ca. 100-150 gram fra. Mix det op med 100 gram vand. 100 gram mel, og så skal du sådan ligesom tage fra en gang imellem, så har du en surdej. Sørg for at få opløst skæren. Du bruger 20-50 gram af det her per kilo mel. For mig, der passer det, har jeg brugt 35 gram. Det synes jeg, det var fint.
Det er i hvert fald det, jeg testede mig frem til og har brugt i den her opskrift. Så skal jeg bruge 20 gram salt. Ja, det kommer I sammen med. Fordi jeg bruger altid ca. 20 gram salt per kilo mel, når jeg bager. Og i dag, der bager jeg med et helt kilo mel. Og hvorfor? Fordi det er en dejlig nem måde at se, hvordan opskriften er til et helt kilo mel. Det er, jeg kan godt lide at bage med hele, så du ikke laver en opskrift på 750 gram, og så har du 250 gram tilbage. Her, den er også nem at dele. Nu fik jeg bare lyst til at røre ved det, og det skulle jeg slet ikke. Men i hvert fald, jeg tager 1 kilo af det her Manitoba-mel. Du kan sagtens supplere op med noget groft mel, hvis du gerne vil det i stedet for. For eksempel grahamsmel eller andet, hvis du godt kan lide den der fuldkornsfornemmelse. Men husk, når du ændrer i mængden af mel og sådan noget, så kan du samtidig også godt ændre med mængden af væske, du skal bruge. Så vær lidt tilbageholden, når du gør det, eller i hvert fald vær klar til at tilsætte mere. Nu rører jeg det hele sammen med hænderne. Det er noget gratværk, men den her, det er til gengæld ret nemt at gøre rent. Nu skal vi bare have rørt det her sammen. Og vi skal sådan set bare have det fordelt så meget, at det bliver sådan en, det skal minde mest om sådan en, en havregrød, som, ja, hvad hedder det, sådan en lidt fast havregrød. Brug hænderne, fordi du gider ikke, altså det er tænkt som sådan en hurtig opskrift det her, så du gider heller ikke svine en masse til. Det er jo ikke fedt, at du skal bruge 25 minutter på at vaske op bagefter. Så nu har den sådan samlet sig, og har, du vil jo aldrig tænke, at det her det var en lækker dej. Det er den mest grisede af omgangene, det her. Bare roligt. Skyder låg på. Også hvis du har et mere lun sted, så sæt den derhen. Vi sætter den bare her. Venter vi en halv time. Du behøver sikkert sætte tid på det. Hvis der går 20 minutter, er det fint. Hvis der går 35 minutter, er det fint. Så folder du bare. Men i hvert fald. Her er dine boller. Som man siger. Der er jo gået. Sådan, hvis man er lidt god i sig selv, så kan vi sagtens sige, at der er gået en halv time. En ret vigtig ting er. Når du arbejder med så våd en dej, enten kan du tilsætte mere mel, og så bliver det jo faktisk ikke så våd en dej. Ha' lidt fugtige hænder. Hey! Tager du bare lige og trækker den over sig selv. Og det er, for at være helt ærlig, stadigvæk noget, der ligner noget magtværk allermest. Men bare roligt, ha' lidt tålmodighed. Sådan ser det ud, når der kan nok vende på. Så lukker vi til. Så går der en halv time igen. Og vi kører lidt videre med vores projekt her. Altså, hvis du ikke har så travlt, så sker der ikke noget ved, at du venter længere. Jeg vil bare gerne vise, at det her det faktisk godt kan være ret overskueligt at gøre. Sørg for at have godt med vand på. Der skal ikke være, du skal ikke have så meget vand på, at du ændrer, hvad skal man sige, væskebalancen i dejen. Men der skal være nok vand til, at du ligesom kan samle det her, uden at det sidder for meget fast på fingrene. Og se, det er jo allerede meget mere tæt på en dej, end det var før. Og det gode er, når du bager sådan noget her, så skal du også være opmærksom på, at tiden er jo også en faktor. Så det her, jeg garanterer jer, det ser ud, at den er værd og sharp nu. Det skal nok blive godt. Sidste tur. Jeg tager og fordeler det ud over min anden dej. Sådan. Strikker det faktisk. Og så lige få fingrene godt ind under. Her er det rart, hvis der er godt med vand på. Det kan være, du lige skal have et fold mere her. Og nu kan du lige, af ren luksus, lige vente 10 minutter. Giv den lige det sidste fold, så den lige får strammet op. Men der folder du bare én gang og én gang. Så sæt den på køl mellem 12 og 48 timer. Så kan du også nøjes med at bage halvdelen af. Den ene dag, sæt den på køl igen, så bag resten af bagefter. Så har du altid friskbagte boller hen over hele weekenden. Og nu skal du så have bagt dine boller. Det allerførste, du gør, når du stopper om morgenen, det er tænd ovnen 250 grader. Og jeg bager på varm luft. Det er fordi, jeg nogle gange smider to uler ind, så skal du have varm luft. Jeg har et bagestål i ovnen, som skal have lov til at varme op, så det er det, der tager længst tid. Så har jeg fundet min dej. Køl. Og den har jo stået, nu har den stået et døgn. Tør. Du har så lidt mel på bordet, som den kan komme ud på. Og hvis jeg har været så god, at jeg laver den her dej fredag aften, ungerne til Disney Show, eller Tam Tam, eller hvad det nu det hedder, så tager jeg halvdelen af dejen, slår boller op af det,
Og så sætter jeg den anden halvdel tilbage på køl. Og så kan jeg lave nybagte boller søndag morgen også. Det er jo sådan noget, man kan overveje. Jeg tager lige og lige løfter den lidt på kanten her. Altså, det er så nemt at lave det her. Jeg vil faktisk røre så lidt ved den som muligt. Sådan. Og her er til mange boller. Men som sagt, jeg laver dejen her af hvad hedder det, 1 kilo mel. Og så er det også nemt at halvere den. Gør det lidt nemt for dig selv. Tag en skraber. Sæt bollerne på. Jeg kan godt lige have lidt mel på. Så får du pænt snit. Og de må godt røre hinanden. Du kan også forme det her til brød, hvis du vil. Det er jo lidt en fedtet dej. Og så nemt er det. Jeg har sådan en pizzaspade. Smider jeg bollerne ind. Giver bare lige en lille smule vand under. 2 spiseskefulde. Det kunne også sagtens bare have været en istange. Så kan jeg vælge at bage flere boller. Læg dejen tilbage. Eller bare vente. Kigger vi på de her boller, når de kommer ud. Og nu er der gået 15-16 minutter. Tager vi lige vores boller ud. Sørg for, at de har fået noget farve under bunden også. De er jo vokset dejligt op. Jeg har en bagepapir. Og så er det bare prøv at vente på, de køler. De skal i hvert fald lige have lov til at stå cirka tørs tid mere. Det betyder også, at jeg lige kan bage en ny omgang. Så er det sidste hold boller bagt. Og det sidste hold gav jeg lige 1 minut mere. Fordi den her er lavet i en børnevenlig version. Og hvis man bare lige giver det 1-2 minutter mere, så kan man prøve at få den her karamellisering. Og jeg kan altså godt lide, når de er rigtig brune. Og så har de også lidt mere crust. Men skal vi lige se på det. Det er det sådan perfekt morgenbolle. Den har lige det der sådan lidt hintersur. Så er der bare ikke noget bedre end godt med kold smør på. Og det der er så fantastisk her, og det lyder tosset. Men vi kan godt lide de her store huller, men det kræver også, at man folder rigtig meget, og du pre-shaper din dej, og der er mange ting, der lige skal gøres. Her, det er en, hvordan siger man pænt? Det er en bekymringsfri bolle, det her. Du rører den sammen, sætter på køl, så er du faktisk færdig. Det tager lige sådan en time eller anden, og hele processen. Men du skal jo røre den meget få gange, og så får den bare det her, altså, ideal boller. Og jeg synes jo, perfekt. Altså, jeg er jo ostemand, så lidt tranebær. Hvis du ikke er til det. Hvis du ikke er til rosiner og sådan noget. Det er min kone ikke. Så lad være. Det vil være fuldstændig tosset at komme med, hvis du ikke synes om det. Men det er jo genialt i forhold til, at du kan... Det smager godt til ost. Det her, det er en genial morgenbolle. Lavet med tør surdej. Og så bare mel. Og så kan du jo supplere op med kerner, som du har lyst til. Du kan også helt undlægge kerne. Kør det bare i. Det er jo bare et ekstra... En lille tilføjelse. Jeg synes, det er rart at få lidt med det kerner og noget i om morgenen. Perfekte morgenboller. Det fejler ikke en skid. Og hvis du godt kan lide den her crust, så bare lad være med at putte dem i en plastikpose. Specielt ikke, mens de er varme. Så mister den lidt af det her. Bare læg et tørt klæde over. Jeg synes også, sådan noget surdejsbrød her, det holder også bare bedre, end hvis du for eksempel bare bager det kun med gær. Så den der fugtighed og den der forholdsvis høje hydration gør også, at det her brød, det holder så bare længere. Der kan sagtens være morgenmad til en 3-4 dag her. Og på den sidste dag, på 4. dagen, så rester du bare. Velbekomme.